Kan vi kæmpe? Ja. Ny sæson venter, din anden sæson som Brøndby-spiller. Hvordan ser du frem til den her sæson? Jeg glæder mig helt vildt meget til den nye sæson. Det er min anden sæson i Brøndby-trøjen, og ja, det bliver spændende at se. Vi har virkelig trænet godt og trænet hårdt, så jeg er meget spændt på den nye sæson. Det er som sagt din anden sæson i Brøndby. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvordan du oplevede din første sæson? Du blev jo kastet i ilden med det samme i derbyet. Ja. Og så var det lidt op- og nedtur i løbet af sæsonen. Ja, som så siger, du ved, jeg startede simpelthen lige på hårdt i et derby. Så ja, det var selvfølgelig en hurtig tilvænningsfase, jeg skulle igennem. Startede godt ud, så kom der jo lige en down-periode, hvor jeg ikke spillede i noget tid, og så kom der så en periode, hvor jeg spillede igen. Så jo, det har været en lidt blandet første sæson i Brøndby-trøjen, med både optur og nedtur. Men jeg synes, jeg personligt fik sluttet godt af, og holdet også fik vi sluttet på en god måde. Men det var ligesom om, der var den der Lyon-kamp, som blev lidt definerende for dit efterår. Mm. Hvordan taklede du den der periode i efteråret, hvor du gik fra at spille rigtig meget til ikke at spille meget? Ja, altså det var selvfølgelig hårdt at skulle opleve sådan noget, men sådan er fodbold jo, de kampe vil komme, de kan sagtens komme igen. Det handler jo bare om at komme hurtigt videre og ligesom gøre mig klar til næste kamp, næste træning. Det der var for mig, det var, at jeg skulle ikke gå og tænke på det for meget, fordi så i sidste ende ville jeg bare gøre det sværere for mig selv. Det handler bare om at glemme kampen og komme videre, og så holde mig klar til min tur at komme igen. Og den kom jo så igen i løbet af foråret. Du siger selv, at du sluttede godt af. Mildt sagt, slutter du fremragende af. Altså, det er vel det, du skal ind og bygge videre på nu? Ja. Ja, selvfølgelig. Det er det helt klart. Det er helt klart, at jeg skal fortsætte der, hvor jeg slap, og så bygge videre på det. Man kan altid blive bedre. Jeg kan altid bygge. Så handler det bare om og for mig at komme godt ud. De første kamp i sæsonen, starte godt af. Og så selvfølgelig at holde niveauet og ikke for mange, op- og nedture. Så prøve at holde et lidt mere stabilt niveau, så jeg kan bygge videre på mig selv. Nu har du været i Brøndby et år. Hvor føler du ligesom, at du er blevet en bedre spiller i forhold til den spiller, der kom fra Lyngby for et år siden? Det er jo selvfølgelig anderledes at skulle spille mere om toppen, og den forventning, der er om at vinde kampe hele tiden. Ikke? Så på den måde har jeg godt kunne mærke, har jeg godt kunne mærke, at der var et anderledes pres, og på den måde så ændrer ens mindset. Så på den måde har jeg udviklet meget som spiller, og hele tiden at kunne spille med presset, og hele tiden at tænke på, at du også skulle spille hurtigt, og skulle hele tiden være på. Så jo, altså på, og med træner også finder jeg anderledes, end jeg var vant til. Så jo, der er mange parametre, som jeg udvikler mig på, både sådan mentalt og spilmæssigt og fysisk. Nu står vi så på tærsklen til en ny sæson, hvor du ligner en fast starter på det her Brøndby-hold. Hvad så, altså, er det sådan noget nyt, du skal tage på dig? Nu skal du tage mere ansvar, eller hvad tænker du sådan for næste sæson? Ja, så altså, nu ved jeg ikke, om jeg starter. Nej, det må vi se på søndag, men. Men jo, selvfølgelig, jeg vil jo selvfølgelig gerne, nu er jeg jo ikke ung mere, så jeg er også en af de ældre på holdet, så selvfølgelig vil jeg også gerne, nu jeg gerne bygge på, og have den lederrolle. Nu hvor Max jo også er ude, så er der jo selvfølgelig andre, der skal tage over, og jeg er en af dem. Så må vi rykke tættere sammen, og jeg vil også selvfølgelig gøre mit, for at kunne udvikle mig mere på det punkt, i forhold til at tage mere ansvar, og Vær mere en leder i midterforsvaret og generelt på holdet. Det virker til, at du har et specielt forhold til fansene nede på sydsiden. Er der mange, der står dernede? Jeg kender mange af de drenge, der står dernede. Før jeg spillede i Brøndby og sådan lidt forskelligt, ligesom jeg kom der til, har jeg bare lært mig at kende, og så har vi fået et godt forhold.
Men er det ikke specielt så at spille nu der, hvor... Jo, selvfølgelig. Ja. Det er det helt klart jo. Altså, hver gang man kigger derned, og man kan se dem, og det giver jo bare en ekstra energi og en ekstra glæde. Så det er altid fedt at se sine kammerater, venner og bekendte sidde her på en. AGF på søndag. Nu spillede de faktisk en træningskamp mod dem. De har jo fået en ny træner, så... Altså, hvad forventer du dig af kampen på søndag? Jeg forventer, at det bliver en hård kamp. Jeg ved ikke, om det bliver meget lige kamp. Altså, det er altid svært at sige. Første kamp i sæson, det kan altid... Det sådan, der skal man lige finde... finde niveauet, tempo, du ved. Men jo, altså, jeg forventer i hvert fald fra vores side, at vi vil komme bravende ud, og vi vil selvfølgelig gøre alt for at dominere kampen og sætte os på kampen og sørge for, at de ligesom ikke får tid til at kunne stable sig, du ved, på benene, og du ved, ligesom... Og så, ja, skal vi bare ud, og så skal vi gøre alt for at vinde. Jeg glæder mig. Gør jeg også. Det gør jeg også. Selv tak.